det fede ved at gå på Børkop, for mit vedkommende, er, at Børkop er ikke bare et sted, hvor at alle mulige sådan nogle IM-mennesker kommer, hvor at alle er ens, men at Gud har placeret så mange forskellige mennesker, i hvert fald på det her hold, som jeg har oplevet. Og det er så fedt at mærke, hvordan forskellige mennesker påvirker ens syn på Gud. Ikke på sådan en negativ måde, sådan lidt, at Gud han er mærkelig eller sådan noget. Men at vi er sammen fælles om at skabe en sammen forståelse for, hvem Gud er, igennem undervisningen, men også igennem sådan noget at sejle kajak eller klatre træer. Det der med, at man må bare lige bede om, inden man klatrer op i et træ, at sige, Gud vær med os i det her træ. Og det her med, at vi kan dele vores kristendom med hinanden i det her store fællesskab, det synes jeg er hammerfedt.